Jo, jo. Bare vent lidt, så fint ikke det der. Ja, det er det. Sådan. Kære alle børn, kom herhen. Rigtig godt. Og det er rigtig fint, det står der også. Det må man også. Nu skal I sammen med musikken. Nu skal vi kalde sammen til, vi skal spille. Og så skal I prøve at se, om I kan rasle sammen med symfoniorkestret. Tror I kan det? Ja! Yeah, super! Så skal I bare høre. Så. Ja, det er klart. Det her, der bliver jongleret med toner og med sang dagen lang. Så her er herligt, der sker noget ganske særligt. For hver dag får vi gæster, og det er et orkester med 100 instrumenter på en gang. Velkommen her i huset, det er her man mærker.
De voksne, de vågner i husene, og vi skal have sådan en vågnelyd. Kan alle sige det? Der var engang en lille rødhætte. Så skal du resten. Hun boede sammen med sin mor og sin far. Så, sammen. Som arbejdede på huset, og moren bagte boller. Og rødhætte legede. Og tæppet går fra. Alexander, så skal vi have dig til at løbe. Så skal du gå hele vejen hen. Sådan her. Ej, Joachim, vil du hjælpe ham? Nej. Det var rigtig flot. Sådan, nu er vi rigtig startet. Tæppet gik fra. En dag kaldte moren for Rødhætte. Ja, og Rødhætte. Moren sagde til Rødhætte, bedstemor er syg. Bedstemor er syg. Kan du, Rødhætte, gå ud i skoven? Jeg har en skovlyd. En skov. Åh, jeg skal lige en skov.
igennem skoven og finde bedstemors hus. Ja, I leder efter slik herovre. Her. Leder efter slik. Ja, der er Rødhætte. Det kan jeg godt. Der fører du det her. Og Rødhætte var glad, så hun hoppede op og ned. Og tæppet går for. Så render vi. Og tæppet går fra. Så skal den anden vej nu. Og jeg der har lyde, I må godt rasle samtidig med. Der bagved, jeg der har lyde der bagved, ja. Kende. Så flot. Lille Rødhætte gik en tur i skoven. Og fuglene fløjtede. Kan alle hjælpe med at fløjte? Og Rødhætte har lyst til at plukke blomster. Men nej, det må jeg ikke, sagde Rødhætte. Og så ryster hun på hovedet, og så kører den op og ned. Ja, ulven. Det er fordi ulven er på vej frem nu. Nu kommer ulven listende. Nu kommer med en lyd. Så kommer I listende i aften. Han finder Rødhætte. Sikke en lille dejlig steg. Den har jeg lyst til at spise. Hvor er du på vej hen? Det er bedstemor. Hvor er du på vej til din bedstemor? En der og en der, det giver to. Hvor bor din bedstemor? Det lyder spændende. Hvordan skal du finde det hen gennem stien? Jeg tror, du skal have en anden lille ting. Du skal plukke blomster til bedstemor. Ja, hun bliver så glad. Så plukker hun blomster. Og ulven løber sin vej.